I den her video kæmper 14 subscribers om et skin, så husk at se med til allersidst, hvor vi finder vinderen. Hej allesammen, og velkommen til en video på Insta, så er du gaming. I dag er det Fortnite hos min far. Nej, det er det sådan set ikke. Jeg tror, vi laver noget andet i dag. Gør vi? Nå, ja. Vi spiller med 14 andre subscribers i dag. Ja, lad os da invitere 14 subscribers til vores video. Og lave en konkurrence ud af det. Præcis. Bare lad os hive dem ind i vores lobby. Velkommen til vores nye konkurrencevideo. Tak. Vi har lavet 2 custom maps, og vinderen, der tilbage til allersidst, kan vælge ting i itemshoppen for 1.500 V-Bucks. Er I spændte? Ja. Glæder jeg? Ja. Nå, glad os. Kom i gang. Velkommen til vores PvP-map. Thank you. Tak. Her på vores PvP-map kæmper vi 7 runder. I hver runde er der en vinder, der går videre til vores gemmelejs-map. Come on now. På det her map får I én gun i hver runde. Én gun. For hver kill I får I en ny gun. Præcis. For hver kill I får I fuld liv, og I kan ikke tage fall damage. Nej. Ja, tak. Vi har placeret vending machines alle mulige hemmelige steder, så held og lykke med at finde dem. Der er 3 ting i hver maskine, og det er gratis. Hvad kan det være for noget, skat? Det kan fx være en busk. Det kan være fælder, big shields, det kan være medkits. Det kan være en fisk. Boogie bombs. Nogle vending machines er rigtig gode, og nogle er rigtig dårlige. Held og lykke. Held og lykke alle sammen. Ej. 3, 2, 1, fight. Begynd, smadre. Værsgo. Ja, eller hun dog. Der er allerede nogen, der har fået et kød. Husk, I tager ikke fall. Jeg døde allerede. Rasmussen er sej. Ja. Åh, Rasmussen er sej, du fik en. Godt, der er allerede mange, der har fik en den. Ja. Okay, der er nogen, der har bygget et fort. Oh my god. Okay, nice. Godt, der er 8 tilbage, og med mig så er der 7 andre. Og der er en, der har bazooka. Ja. Okay, døde. Det var Randy, der havde rocket launcher. Det er Gaffel. Det er ham, der er Gaffel. Ja, det er Randy. Jeg spekterer Adrian. Adrian har en rocket launcher. Jeg spekterer Mullet Man. Ja, det gør jeg også. Godt kæmpet. Det er perfekt, du kommer lige nu. Kom tilbage. Der er bare blevet bygget over til det hele. Jeg kan godt se, at jeg skal til at bygge lidt mere. Og husk, man må ikke sige, hvad folk gør. Nice lavet. Hvor er det spændende, det her. Der er 4 andre tilbage. Hvor er det... Jamen, der er 3 andre. What? Okay, der er bare bedre fight. Mullet Man, du er sindssyg. Ja. Yeah. Hvem er det, der har fået 4 kills? Ja, det var mig, jeg døde. Nej. Hvem er det, der står og bazookaer? Det er Mullet. Ja, det er mig, Jeg er spectator Martin. Og 3 tilbage. Ja. Godt kæmpet, Martin. Jeg kan høre raketter over det hele. Det er sygt sjovt, det her var i går. Der er 3 andre stadig. Da jeg kom ind i Fort Danmark, der har jeg bare glædet mig til den her dag. Ej, hvor er det fedt at høre. Mullet Man, det er godt kæmpet. Ja, med den der bazooka. Hvor er folk? Altså, Mullet Man står og bazooka er alt byg. Ja. Kom så, Mullet Man. Det er spændende, det du har gang i. Jeg tror allerede, han har set Martin. Der er en bag mig. Det ser sindssygt ud, det her. Jeg kan se begge lige nu. Det er spændende, det her. De fighter. Ja. Lol. Det er smart lavet. Og der kommer en slingboom. Ja. Der er stadig fight. Der er stadigvæk fight. Men der er stadig 3 tilbage. Ja, der er 3 tilbage. Push ham. Okay, det er sygt lavet. Godt lavet. Der bliver skudt derfra. Han bliver skudt ned. Ja. Du bliver bange nu. Jeg så ham. Jeg tror, Martin er koncentreret. Det tror jeg også, at Andreas er. I læser hinanden. Det er godt lavet, det der. Nej, jeg tror, Andreas han er sygt stresset lige nu. Jeg tror, der er flere, der er lidt presset endnu. Hvem vil den vinde? What? Vildt lavet, Martin. What? En døde. Hvem var det? Det var Mullet Man. Det er en ven. 1-1. Det er Andreas og Martin. Det er Andreas og Martin mod hinanden. Vildt lavet. Hvor er raketter for alle pengene der? Hvor er I seje. Hvem vinder? Ej, det er også svært kun at have en rocket launcher. De rusher hinanden. Ja, de gør nemlig. Det er så spændende nu. Han vandt. Andreas vandt. 3, 2, 1, fight. Start. Let's go. Godt. Bare roligt, jeg har ikke gang, gutter. Gutter, I har den. Er det dig deroppe i high ground, eller hvad? Nej, jeg lå. Oh my god. Sygt lavet. Der er 12 andre. Nej, 12. Oliver. Fight. De fighter. Der er et mega porter fort. Okay, far, der er en, der har bygget det der mega porter fort, som vi er til i dag. Oh my god.
Det var mig, der kom til at passe på en porter. Der er 10 andre lige nu på kortet. Åh, det ser vildt ud, det der. Mig og Andreas står bare og krammer og kvaucher og giver hjerter til hinanden og alt muligt. Og der er bare fight. Ja, der er fight rundt om ørene på jer. Det kan jeg godt lide, det der. GG alle sammen. Ja, hvor er I gode, mand. GG alle sammen, det dør. Det er sygt sjovt, det her. Det skal jeg have på her. Det er inspiration fra en af dine videoer. Nå, det, ja, det skal jeg godt huske på. Jeg synes, det er lidt svært at vinde. Åh, sygt lad. Wow. Åh, hvor var det vildt lad. Nice one. Åh, jeg kan se en. Okay, der er fight her. Åh, SMD. Okay. Der er 6 tilbage på kortet. Åh, en vild fight, SMD. Du er bazookaen ned på hele kortet, det kan jeg lide. Der er en bazooka, den er så... Åh, nej! Nej, du drømte dig selv. Oh my god. Dræbte du ikke dig selv med bazookaen? Jo, det gør jeg. Ej, hvor ærgerligt. Åh, der er fight lige her. Adrian. Vildt glad, Adrian. Hvor var det et godt kill? Der er 4 på kortet. Er der 4 tilbage? Og jeg ved godt, hvor alle er. Jeg har ikke set dig i den shop, men den er fed. Ja, jeg synes faktisk, den er meget fed i dag. Det skin, jeg har på, det købte jeg i dag. Det er ret fedt. Jeg har overvejet at købe det, men så ser jeg, at challenge kom op, så... Og det skin, Christoffer har på, har han også købt i dag. Jeg har købt 2 skins. Præcis. Ja. Det er smart, det der mullet, man. Åh, der er shield bubble. Åh, der er shield bubble her. De fighter, man. Der er syg fight her. Jeg har faktisk ikke engang blevet gift og noget hele mit liv, faktisk. Jeg har bare skændt Black Knight. Åh, go fit, det er godt kæmpet der. Jeg kan ikke lide det her. Der er den sygeste fight herinde i en bygning. Come on. Ej, øv. Hvor mange er tilbage? Der er 3 andre. Godt kæmpet, Adrian. 3 er tilbage. Vi har Mullet Man, Flyvende Monkey og Adrian. Jeg er faktisk ret imponeret over Adrian, stadig er i. Det er godt kæmpet, Adrian. Det var tæt på, hva'? I er seje alle sammen. Åh, Adrian. Oh my god, nu er det tid til en 1v1. Det er 1 mod 1. Det er Mullet Man mod Flyvende Monkey. Det er godt kæmpet, Mullet Man. Og så Flyvende Monkey. Kom så. Åh, Flyvende Monkey. Det er godt kæmpet. Ja. Åh, godt lavet. Ja, ja. Åh, hvor I vil. Flyvende Monkey vand. 3, 2, 1. PvP begynd. Sådan. I er gode, drenge. I er virkelig gode. Der er 2 Mega Porter Forts. Er der lavet Porter Forts allerede? Åh, godt hit. Ja, de der Mega Porter Forts, som vi sætter ind i dag. Der er fight dernede. Godt ramt, Oliver. Hvor mange runder er der egentlig tilbage? Der er 5 runder tilbage. Åh, det er tæt på. Jeg kan bare hoppe ud over, men tag ikke noget forhold. Godt fightet, Oliver. Godt, der er 7 tilbage. Jeg søger bare for at jeg håber, alle de sweats der, de vinder også, der lige ingen plads til mig. Jeg har nu. Bare roligt. Godt lavet, Adrian. Godt kæmpet, Oliver. Der er 4 tilbage lige nu. 4 spillere tilbage. Jesus. Oh my god. Nej. Adrian, det var sygt lavet. Der er 3 tilbage. Martin, Mullet Man og Adrian. Martin, det var så tæt på. Mit hjerte banker høj. Kom så, Martin. Der er 2 rocket launcher fights. Ja, der er 2, der har rocket launcher. Alt blev eksploderet der. Der er 2 tilbage, der er 2 tilbage. Oh my god. Hvem vinder? Det er også sygt spændende. Martin og Mullet Man. Martin, det var vildt lavet. Oh my god. Martin vandt. Tillykke, Martin. 3, 2, 1, fight. Nu. Begynd. 4 runde ud af 7 runder. Ej, hvor I gode, venner. Oh my god, der er allerede en, der er død. Så der er 10 tilbage lige nu. Allerede. Hvad så fedt? Vi er 9 andre. Helt vanvittigt godt kæmpet, det der. Åh, ham der gaffel. Det er Randy. Jeg er faktisk ikke med på at vinde. Jeg er bare med på at spille med jer. Åh, ej, det er sødt. Åh, var det godt kæmpet. Hallo, kom her. Ej, øv. Der er 4 tilbage lige nu. Er der 4 tilbage? Er der galt, det er gået stærkt. Åh, det er godt Mullet Man, det der. Asbjørn, hvad gør man, hvis den ikke kan finde sit dankort? Den betaler med mobile pay. Nå, ej, okay. Nej! Der er stadig 4 andre. Sygt lavet, Mullet Man. Christian! Ja? Hvor hurtigt flyver den mod? Det ved jeg ikke. I slow motion. Hvor mange er der tilbage? Jeg tror, det er 1 mod 1. Ja. Det er 1 mod 1, det er 1 mod 1. Jeg skal ikke komme på den pladsen igen, det gider jeg ikke. Det er spændende. Godt lavet, Adrian. Mullet Man har 2 kills, og Adrian har 1 kill. Jesus. Det er godt kæmpet, det der Mullet Man. Come on! Mullet Man har vundet! Mullet Man har vundet! GG! Start! Det er runde 5, vi er i gang med.
Hvad? Jeg er bange. Åh, vi lavede Leonardo. Der er fight under mig. Chill mouse, det var heldigt. Det er godt lavet. Det er fordi, jeg vidste lige, at jeg skulle skyde inden. Præcis. Åh, var det godt. Gutter. Helt deroppe i baggrunden i bødefighten. Åh, Leonardo, godt kæmpet. Oj, det er tæt. Så! Åh, sygt move. Det var sygt, det der chillmaus. Chillmusen går mok. Der er en turret. Hvor er det godt kæmpet. Jeg er seriøst sindssygt bange, jeg ved. Hey! Der er fem tilbage. Kigger på Oliver her. Det er rigtig godt kæmpet. Der er to runder nu, udover den her. Der er nemlig to runder tilbage. Hawk. Det er godt kæmpet. Det skal, når man kæmper. Ej, Hawk. En mod en. Vi har ham der, Gaffel og Hawk tilbage. Kom så, ham der, Gaffel. Oh my god. Randy vent. Ham der, Gaffel er videre. Du har fortjent det, Randy. Du har fortjent det. 3, 2, 1, fight. Start nu. Sidste runde, det var godt nok vanvittigt. Det vil sige, der er 8 spillere tilbage. Jeg kigger på dig, Kvitas. Kvitas, det er sejt lavet. Jeg har 2 kills. Jeg kigger på Leonardo. Godt, der er 4 tilbage. Hvem tror I, der vinder? Nej, hvor vinder jeg, men. Det var da helt vildt. Oh my god. Godt gået. Hawk, du har 3 kills. Ja. Det er sindssygt. Godt lavet, Leonardo. Det var et sejt kill. Det er en 1v1. Er det allerede 1v1? Er du galt, det er gået stærkt, det her game? Alle sammen, dem der har den her emotion der på muren, de skal lige dansen. Så en rundkreds. Det er Leonardo mod Hawk. 1v1. Jeg gør. Ja, det er en 1v1. Det er en 1v1, så. Leonardo, det er tæt på. Han er simpelthen for hurtig til at ramme mig lige nu. Det er først, fordi han har den der. Præcis. Hvor fint er du overhovedet? Eller kan synes, jeg ikke finde dig. Ej, det er godt kæmpet. Nej. Ej, vi har våben, jeg gør det synes, det er sådan. Okay, det er alligevel et vildt våben, du har, Hawk. Det er godt lavet. Ej, var I gode. Jeg kan ikke se fejden for røden, for hele branden til lavet. Hawk og Leonardo, det er rimelig vildt, det I har gang i. Ja, jeg gætter på jer begge. Nej, hvor er du, hvor? Sindssygt lavet. Oh my god. Leonardo vandt. Leonardo vandt. Tillykke, Leonardo. 3, 2, 1, fight. Er I klar? Ja. Fordi det bliver den episke battle. Det er sidste PvP-game. Der er gamet nu. Begynd. Vi kæmper om én plads tilbage lige nu. Der er én plads tilbage. Der kommer deres faktisk ned. Jeg har slukket airstrike i det her game. Vildt lavet, Kvitas. Det er godt move, Kvitas. Der er 6 tilbage lige nu. Ja. Chill mouse. Der er lige der. Vildt lavet, Oliver. Det var Kvitas. Ærgerlig Kvitas. Der kommer et airstrike mere ned fra himlen. Dem, der har købt popcorn med, må jeg godt dele. Der er 5 tilbage. Nej, ja. Desværre, jeg er ikke i live nu. Sejt, Oliver. Godt lavet, Oliver. Kigger på Adam. Jeg kan også godt se ham, Adam. Der er fight lige derovre. Så er jeg bare stikker af. Der er stadig 5 tilbage. Men jeg er bange. Kigger på Adrian. Kom så, Adrian. Adrian, det er godt kæmpet. Vildt lavet, Adrian. Vi laver mad. Okay, det er master cooking, Randy. Laver ikke det for mig. Han griller til os. Laver du burger? Vi sidder på, at det reagerer på master cookeren, Randy. Det er Kræller mod Rasmus, Nassai og Adrian. Jeg kigger på Kræller. Det er meget god inventory, du har. Ja, tak. Det var meget gode ting. Det var meget spændende. Ja, hvor galt der er at bygge 40 slotte her. Jeg død hver gang. Måske undtagen én gang, så jeg død på folk, der smudte op på mig og skudte. Det var godt ramt. Kræller. Det var så tæt på. Der er 2 tilbage. Det er 1v1. Det er 1 mod 1. Det er Rasmus mod Adrian. Godt lavet, Rasmus. Alle sammen skal lige være med på toget. Så kører vi bare rundt. Og det var meget sjovt. Og så Adrian, så pusher du bare. Jeg kan simpelthen ikke se, hvor han er. Han er på jorden nede. Nu er der. Det er godt kæmpet. Var I gode? Du har ham. Oh my god. Ret cool, det I begge to har gang i. Godt lavet. Adrian, kom videre. Øv Rasmus Nassai. Adrian, du er videre til vores gemmelejs-map. Tusind tak, fordi I var med i konkurrencen, og GG til jer alle sammen. Hvor var I gode. Ja, hvor er I sindssygt gode. Hvor var det fedt, I ville være med i vores konkurrence. Det er vi så glade for. Tusind tak, fordi I alle var med. Hej.
Hej. Hej, og velkommen til vores Game Life Map. Vi er de 7, der gik videre fra PvP-mappet til Game Life Map. Det er os, der skal finde jer. Det vil sige, I får lige om lidt 1 minut til at gemme jer. Et eneste minut. Når det minut er gået, så kommer vi og finder jer. Når vi finder en person, så plukker vi personen. Når man er skudt, så er man ligesom fundet. I må ikke gemme jer det samme sted. Man må ikke afsløre en anden gemmesteder. I må løbe eller gøre, hvad I har lyst til. Hvis I slipper væk fra os, så er det jo fint. Så kan I bare gemme jer igen. Yes, er I klar? Yes. Ja. Tror jeg da. Perfekt. 3, 2, 1. Og begynd. Vi kan jo danse lidt her, hvis du vil være med her. Der er gået 15 sekunder, dreng. I har 1 minut til at gemme jer. Oh my gosh. Bare på, at du også sidder hen. Ja, du sidder derop. Så er der gået 30 sekunder. Nej, nej. Den går alt for hurtigt. Hvor langt er der gået? Der er gået 45 sekunder. I har travlt med at gemme jer, venner. Der er gået 50 sekunder. Christoffer, er du klar? Okay, der er 10 sek. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu kommer vi. Vi plukker jer. Okay, jeg render over til tankstationen her. Tankstationen. Har jeg fundet nogle gode steder? Ja. Og er der nogen, der er blevet fundet? Der er ikke nogen, der er blevet fundet. Jeg tjekker også, Jordi. Der er ikke footsteps her. Hov, her! Har du fundet en? Her! Jeg kan også se footsteps. Åh, pluk ham, skat! Det var Adrian. Var det Adrian? Ja. Adrian, jeg har et spørgsmål. Hvorfor rykkede du dig? Jeg havde ikke set dig. Nej, men jeg troede, du havde set mig. Ej, det var altså et mega godt gemmested. Det gik ellers godt med at flygte fra dig med ind til din far nu. Lige så jeg kom for en fjes på ham. Tusind tak, Adrian, fordi du var med i vores konkurrencevideo. Ja, tusind tak, Adrian. Det er simpelthen så sejt gået. Vi ses. Hej hej. Hej hej. Far, vi skal tjekke det der kuglehus, fordi der døren er åbne. Jo, lad os gøre det. Hov, Christoffer. Hvem er det? Martin! Det var Martin! Ej, jeg havde ikke set dig! Martin, du sad lige her! Ej, du var et godt gemmested. Da jeg dræbte Adrian, så tænkte jeg sådan, det er et dårligt gemmested, fordi platformen er lige bag mig. Jeg havde ikke set dig, jeg hoppede lige over dig! Lige da du hoppede over mig, tænkte jeg bare sådan, hvordan så jeg mig ikke? Og tusind tak, fordi du ville være med i vores video, Martin. Selv tak. GG! GG, Martin. Og der er 5 tilbage. Da-dam-dam-dam. Der er 5 tilbage. Må jeg komme ind? Ja, må vi komme ind? Nå, den gik i stykker. Ej, jeg ødelagde ringklokken. Jeg prøver næste hus. Nej, far, bare kom herind. Ja, okay. Fordi dørene er åbne. Gad, hvad er det for noget, du render rundt og smadrer folks ringklokker? Ej, det er altså ikke så pænt af mig. Har du fundet en? Ja, jeg har set en herovre. Seriøst? Jeg så ham. Han sidder på taget. Nej! Herovre i det grønne hus! Hov, det var ligesom det, Randy gjorde i sidste... Det ligner Randy så meget. Hvad? Hvad? Ja, døren er også åben. Jeg kigger... Er der footsteps? Nogen? Ja, der fuld... Jeg står footsteps. De var langt væk fra mig. Jeg tror, jeg tager en shotgun. Må jeg komme ind? Ja, han var lige her. Hov, der er footsteps! Her! Okay... Han er her! Han er der! Randy, gå væk! Han er inde i huset! Jeg bliver udenfor! Det var Randy! Ej, øv! Hvor er det godt fundet, mand! Ej, hvor er du sej, Randy! Au. Tusind tak, Randy, fordi du var med i konkurrencen. Jo, selv tak. Og GG! Ja, GG. Ja, hvor er det sejt gået. Der er 4 tilbage. Dum, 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 dum. Jeg ringer på her. Er der nogen hjemme? Men. Okay, er der nogen hjemme? Det er ikke nogen. Var der ikke nogen derinde? Banke, banke på. Hey, hvem der? Hvem der? Mo, hvem? Du må ikke komme ind. Åh, det passede rigtig godt hertil. Oh my god, en joke. Far, det største hus, de kan være i, er jo Targo-forretningsting. Ja, det er nemlig det. Godt, der er ingen på legepladsen. Der er ingen, der har børn mere. Åh, ja, der er folk herinde, fordi der er åbent dør. Seriøst? Okay. Høj, hælder. Det siger vi ikke, hvad det siger vi ikke. Ej, jeg kan se jeres footsteps. Kan du det? Ja. Ej, der er en. Ja, der! Ja. Skat her! Nej, jeg fik ham ikke. Hej, der er på ham. Fik du ham? Nej. Nej! Fik du ham? 46. Død! Åh, hvor var det vildt. Hvem var det? Mulle, man. Nej! Nej, Mulle!
Tusind tak, Mollet Man, fordi du ville være med i vores konkurrencevideo. Selv tak. Hvor er du mega sej. Det var et fedt gemmested. Ja. Ja, det var et helt vildt godt gemmested. Og tak, fordi du var med i vores konkurrence. GG. GG. Farvel. Åh, oh, hvor er det så sejt ud. Der er tre tilbage. Der er tre tilbage, og det er Albert, Andreas og Leonardo. Leonardo skråstreg Jonas. Leonardo skråstreg Jonas, lige præcis. Jeg reloader lige min gun. Ej, jeg skal plukke jer med en anden gun nu. Jeg tager en AR. Jeg tager en mytisk skar. Hvad for en skar? Skies Assault Rifle. Den har jeg også. Jeg har noget hernede. Åh, gå nu væk. I går nok tæt på. Det er smart at sige det, hvis de bare slet ikke er i nærheden. Jamen, det er nemlig det. Og det tror jeg er fuldstændig sådan, det er. Hov, hov, footsteps! Det er Albert! Død! Fik du ham? Ja. Åh, hvor er du god. Tusind tak til Albert, og tusind tak, fordi du var med i konkurrencen. Ja, tusind tak, Albert. Tak, fordi jeg må være med igen. GG. Vi ses. GG, Albert. GG. Vi ses. Der er to tilbage. Far, så skal vi tjekke nogle af de huse, vi ikke har let i. Det skal vi nemlig. Der er to tilbage. Det er Andreas og Leonardo. Jeg hører footsteps. Gør du det? Jeg tror lige, du er en spiller der. Det var bare en target dummy. Jeg troede også lige, jeg havde en her, så var det en skraldespand. Det er noget værre skrald. Ja, det er noget værre skrald. Ja, det er noget værre skrald, far. Der er kun ét hus, vi ikke har let i. Er der det? Det grønne. Jeg har simpelthen ikke noget overblik over. Jeg synes, jeg har været i det samme hus 40 gange. Er der nogen hjemme? Er det ude af ringklokken? Jo, der er der! Nej, seriøst? Leonardo! Okay. Tusind tak, Leonardo, fordi du ville være med i vores video. Det er mega fedt. Ja, og GG. Og du kom videre fra PvP-mad. Ja, du blev nummer 2 i vores game. Det er simpelthen så godt gået. Vi håber, du synes, det var sjovt at være med. Det har det også været. Vi ses, da de stille, så jeg ramte dig. Vi ses. Nej, jeg dræbte mig selv. Du dræbte dig selv. Andreas, hvor er du henne? I er lige ved siden af mig lige før. I er lige ved siden af mig. Jeg har været i træ. Hvad? Se mig, herovre. Gud, er du... What? Der var sådan en lille spræk her, man kunne hoppe ned og gemme sig. Ej, okay, det er vanvittigt lavet. Var du oppe i træet? Du hoppede herop. Gik jeg herover. Jeg hammer her i den der spræk der. Ej! Det er jo et sindssygt gemmested, mand. Tusind tak til Andreas, for at du er med. Tillykke med, at du vandt. GG! Jo, tak. Det er gemmested, jeg fortjener at vinde. Ja, kæmpe stort tillykke, Andreas, med at du har vundet vores konkurrence. Tak. Du er den første, der vandt vores PvP-map, og du vandt også at kæmpe dig. Ja, så man kan sige, at jeg vandt hele. Det er jo helt vanvittigt. Du skal have et eller andet fra itemshoppen. Nej, 1500 V-Bucks. Det er 1500 V-Bucks, og du kan jo vælge flere ting eller en og samme ting. Det bestemmer du selv. Jeg kan godt tænke mig den der papirlevej fra The Weekend Bundle. Nej, det kan jeg godt forstå. Den er da mega fed. Ja, og alle mine venner har den, og... Jeg har den også. Så vi starter med Popular Vibe fra The Weeknd. Den kommer her, Andreas. Tak skal du have. Du sender den emoten. Tak skal du have. Så er der 1000 V-Bucks tilbage. Og Scarlet Commander. Scarlet Commander, det kan jeg godt forstå. Den er også mega fed. Den er sygt cool. Den er ret god. Så du får Scarlet Commander. Tak skal du have. Der er 200 V-Bucks tilbage. Jeg ved ikke, om der er noget til 200 V-Bucks. Der er noget til 300, det kan du også få i stedet for. Hvad er det? Ja, der er den der Symbol of Peace, og så er der Hero Analysis. Emotes. Jeg tror, jeg vil lide at... Peace. Ja. Det kan vise, hvor stor stærk jeg er. Ja, det er nemlig det. Det kan jeg godt forstå. Symbol of Peace. Den har sendt dig en gift. Tak skal du have. Tusind tak, Andreas, for at du vil være med. Super godt gået med, at du vandt vores konkurrence. Var du sej? Det var så lidt, og tak for, at jeg også var med. Hvor er det nogle fede emotes og et fedt skilt, du har fået. Ja, tak. Jeg sidder og halvdanser lige nu. Hej, Andreas. Vi ses. Hej, hej. Hej, hej. Ses. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I vil like og subscribe til Isle Sweater Gaming. Ja, tusind tak til alle 14 subscribers. I er mega seje, fordi I var med i vores video. Tak. Like og subscribe. Hej. Hej, hej.